at deltage i diplomoverrækkelsen af deres første atletikuge. Vi har nogle diplomoverrækkelser, fordi vi har været så seje at være med i atletikugen heroppe i Olympia. Og vi har lavet nogle forskellige discipliner. I har både været med i styrke, hvor I har lavet wall squat, burpees, planke og mavebøjninger. Og så har vi haft en disciplin, der hedder svømning, hvor man har svømmet lidt forskelligt. På 30 minutter har man haft tid til at svømme så langt man kunne. Så har vi været ude at løbe 4 kilometer, og det har I jo også klaret på forskellige tid. Og så har der været cykling, hvor jeg har cyklet 12 km på 60 minutter, og det er bare super sejt, at I har været med i alt det her. Så vi har nogle diplomer, vi gerne vil give jer, fordi I har deltaget i den her uge. Og den første, det er Karl. Diplom til dig. Så har vi et diplom til Laura. Og så har vi Sofia. Og Freja. Og så har vi Magnus. Og rosinepølsen, Frederik. Og en kæmpe hånd til alle sammen. I var super seje. Virkelig godt. Nu sidder vi her med 3 af deltagerne, og så skal vi interviewe dem. Hvordan har det været at stille op? Det har været rigtig sjovt at være med, og det var hyggeligt. Og det er også lære nogle af de nye, der er med her på det. Det har også været rigtig hårdt. Det bliver sjovt, og man har udfordret sig selv rigtig meget. Er der mange, der har været med? Altså, jeg vil ikke sige, det er ikke specielt mange, der har været med. Der har kun været også 3 piger, og der er ikke sådan helt vildt mange. Nej. I helheden er det mange, men ikke til hver disciplin. Nej. Hvad var det sjoveste, I prøvede? Det var helt klart at svømme. Det var rigtig sjovt, fordi det var hårdt, men det var også dejligt at komme ned og få at svømme, og alt det der så bagefter så langt. Ja, hvad synes jeg, det var sjovt? Går I til sport normalt? Jeg går til en kampsport, der hedder taekwondo. Ja. Men det har jeg ikke så meget at gøre med de discipliner, vi har lavet. Jo, kun lidt med styrke. Ja. Jo. Og jeg går til gymnastik, så der laver vi være smidig og være hurtig, og så går jeg til spejder. Altså, jeg går til spejder.